Hej. Jeg tænkte, at jeg lige ville lave en lille bitte video omkring mig selv. Fordi jeg er jo alternativ behandler, og jeg hedder Søren. Og så er det jo også væsentligt, at du ved ligesom lidt om, hvem jeg er. Fordi en væsentlig del af det at komme hos en alternativ behandler er jo altså også, at der er en form for tillid hos den menneske, som man kommer hos. Og man ved, hvem det er, man kommer hos, fordi man kommer til en alternativ behandler har rigtig meget at gøre med tillid. Tillid til, at den alternative behandler kan gøre noget for dig og hjælpe dig. Man kommer jo typisk med et eller andet til en alternativ behandler, som man har behov for at få behandlet. Som alternativ behandler, så arbejder jeg jo med massage, som det primære, og der er det så healingsmassage. Hvad det så end er, det kan du se noget om i en anden video. Du kan også læse lidt om det på min Facebook-side, eller på min hjemmeside, som er øvrigt under udvikling. Men og så er det jo også healing, jeg selvfølgelig arbejder med, og samtaleterapi. Men jeg hedder Søren, som sagt. Jeg er midt i 40'erne nu. God alder. Og min baggrund er egentlig IT, så det er jo en helt anden branche. Men jeg har så haft et stort behov og lyst til at ville arbejde med mennesker på en helt anden måde. Og derfor så har jeg så skiftet retning, om man så kan sige, for 7 års tid siden, cirka 6-7 år siden. Der er nogle ting at ændre sig i mit liv, så jeg begyndte faktisk at gå en helt anden vej. Og det så ind med, at jeg i dag ligesom har med massage at gøre, alternativ behandling, og prøver at hjælpe folk på den måde, de nu synes, de bedst har behov for at blive hjulpet på. En af de ting, jeg synes, der er vigtigt i hvert fald at få sagt, det er, at omsorg til sig selv, og omsorg til et andre mennesker, det er noget af det væsentligste, også når man kommer til en alternativ behandler. Når du kommer til sådan en som mig, så er det væsentligt, at du føler, at du kan få omsorg af mig. Jeg føler selv, at jeg er i stand til at kunne give omsorg, men igen, det er jo også meget med kemi at gøre. Så derfor skal du også mærke efter, om jeg er en, som du kunne finde på at komme hos. Det håber jeg selvfølgelig, hvis der er noget, jeg kan hjælpe dig med. Men væsentligt, så er det i hvert fald til spørgsmål om tillid. Det var bare lige en lille smule omkring mig, bare lige så du kunne høre mig og se mig i en video. Så jeg ikke er et eller andet fremmed individ bag en eller anden computerskærm, du ikke ved så meget om. Det er lidt nemmere igennem en video. Du er altid velkommen til at tage kontakt til mig. Du er altid velkommen til at skrive til mig. Ringe til mig, hvis det er. Ikke sikkert, at jeg har stand til at kunne tage telefonen sammen på who knows. Det kan jo være, at jeg er i gang med et eller andet. Men skriv til mig. Gå ind på min Facebook-side. facebook.com/kropshealing. Min hjemmeside er kropshealing.dk. Prøv at gå ind på de sider en gang og kig på det. Og ellers skriv til mig, hvis der er et eller andet. Ha' en god dag. Hej.